Det var en dejlig sommerdag. En dag, hvor man bare har lyst til at spille fodbold. Og det var lige, hvad Peter gjorde. Hey, du bliver bedre og bedre, Peter. Du skal bare blive ved med at øve dig. Ja da. Hvis man vil blive bedre til noget, så skal man øve sig rigtig meget. Oh, hov, du må hellere se at komme afsted. Skal du ikke passe Charlie i dag? Hvis bare der var en måde, hvor man både kunne passe hund og øve sig i at spille fodbold. Hej, Peter. Tak, fordi du vil hjælpe mig. Det tager kun en time hos frisøren. Jeg vil gerne have Charlie med, men måske er der nogen, der er allergisk over for hunden. Du må gerne passe Charlie hjemme i min lejlighed. Eller du kan være ude. Charlie elsker parken. Nå, men I må hygge jer. Og forresten, Betty og Steve siger, at Charlie er stukket af et par gange, så hold godt øje med ham. Hvis Charlie kunne komme ud af sin hundesnor så let, så ville Peter ikke have en chance for at øve sig i at spille bold. Med mindre, han øvede sig lige her. Det var godt nok ikke i parken, men det kunne godt gå an. Og det bedste var, at her også var et fodboldmål. Nogle hunde kender ikke forskel på at lege og på at øve sig. Og løb efter Charlie havde dog sine fordele. Charlie kunne ikke komme under der igen. Nu skulle der øves.
Peter måtte sørge for, at Charlie ikke kunne komme ud af lågen. Det var næsten umuligt at øve sig samtidig med, at man skulle passe hund. Han sikrede sig, at den hverken kunne komme under eller igennem lågen. Nu skulle han bare holde den væk fra vinduet. Skrivebordet var tungt nok til at holde Charlie. Peter måtte åbenbart nøjes med at sidde og holde øje med hunden. Fordi hver gang han troede, at nu havde han sikret alt, så stak den af igen. Men hvis han nu kunne høre, hvor den var, behøvede han ikke sidde og holde øje. Nu kunne han øve sig i fred. Peter fandt ud af, at en god spiller ikke må lade sig distrahere af ting som mugnehunde. Charlie blev for alvor væk fra Peter denne gang. Han kunne ikke engang høre dens mue mere. Er det din hund? Den har tabt sin mure. Værsgo. Det er den bedste målmand, jeg nogensinde har set. Med fire ben. Peter havde overhovedet ikke tænkt på, at Charlie kunne lide fodbold. Han behøvede hverken hundesnor eller hegn, for Charlie ikke skulle løbe væk. Charlie ville slet ikke stikke af. Den ledte bare efter nogen, der ville spille bold. Ha ha ha!
Nå, der er du. Åh, hvor er jeg glad for, at jeg kom tilbage nu. Lågen stod jo åben. Godt, at Charlie ikke opdagede det. Han er meget livlig. Og han er stukket af flere gange. Vi går over i parken, Peter. Vil du med? Oh, hvis du ikke kan følge med, så kig efter os over i parken! Peter kunne træne rigtig meget nu. Charlie var den bedste fodboldkammerat, man kunne forestille sig. Lige bortset fra alt det hundesavl på bolden.